Vi er klar. Hej. Der skulle lige rykkes rundt, fordi det skulle der. Det er midt april. Det er koldt. Det er rigtig koldt. Der sker noget, der sker ikke noget. Hvad så strikkeverden? Det er lang tid siden, jeg har optaget, fordi I gætter det aldrig, men jeg har været syg. Ja, alt det kan vi lige tage senere. Det er der lige kommet en lille krølle på i dag. Og så skal vi snakke helt almindelig strik. Hvad har jeg lavet? Hvad har jeg strikket på? Hvad har jeg købt? Og så tager vi lidt historie til sidst. Det er lang tid siden, vi har haft historietime. Så vi tager historietimen af. Godt så. Jeg er blevet færdig med noget. Og jeg ved faktisk ikke, har jeg egentlig vist jer mit penalhus? Det ved jeg ikke, om jeg har. Tada! Se. Hej Malene. Det har jeg hæklet. Her ligger alt mit skrivegrej og allergipiller, fordi Birk besluttede sig for at lave pollen start april. Og jeg er pinligt bevidst om, at mit kaldenavn er Birk, fordi jeg hedder Christina Birk. Jeg hedder også Sørensen, det bruger jeg ikke så tit. Og det er det, jeg er allergisk for. Det er Birk. Ionien er ikke til at overse. Eller til at overse. Nå. Jeg har en ting for skrivegrej. Jeg elsker skrivegrej. Jeg har nogle helt specifikke ting, jeg kan lide. Jeg elsker filtpennen. Jeg er ikke så glad for rollerballs. Jeg kan lide filtpennen. Jeg kan lide tynde streger, ikke tykke streger. Jeg kan lide overstregningstusser. Jeg kan lide notes. Og så de her filtpenne farver. Jeg elsker dem. Det er dem, jeg helst vil skrive med. Men hvis jeg ikke skriver med filtpenne, så skriver jeg med Pilot M2. Nej, G2 hedder de. Det er bare noget lækker blæk der i, og det er bare en lækker streg, og det er bare lækkert. Men når det kommer til at skrive, så er jeg faktisk rigtig glad for de her, som er Pilot også, som er lavet af genanvendt plastik fra, hvad hedder de? Kildevandsflasker. Og blækken er bare lækker, den er sort, den er ikke helt så tynd. Når det handler om kuglepen, skal de ikke være tynde. I kender godt dem her, ikke? Den er for tynd for mig. Når jeg skal skrive, skal det være den her. Jeg har specifikke ting. Og så er man jo... Nej, prøv at se. Camilla, for helvede. Kan I huske, at jeg fik adventskalender af Camilla, min kreative hjerne. Hende, der har mere end masker podcasten. Hun sendte mig dem her hver uge. De bor hernede i. Der er også viskelæder. Jeg har en ting, og det er, at jeg kan godt lide viskelæder. Jeg røber mig selv som værende virkelig mærkelig. Måske ved I, at det her punkt lige her, det er sådan et punkt, man rører, hvis man trænger til ro, eller sådan blev calm down. Min ene søn gør det også rigtig meget. Han sidder tit og nusser her, når han er træt eller overexcited. Og det har jeg også altid gjort, bare med viskelæder. Det er simpelthen sådan en dejlig følelse. I dare you to prøve det. Så har jeg købt et topmodel viskelæder, fordi jeg blev grebet af nostalgi.
Det lugter rigtig, rigtig kunstigt, men det kan altså også noget lige her. Ja. Hvis du er skruet væk nu, I don't blame you. Men det er altså indholdet i mit penalhus. Og hvad vigtigere er, når nu det her handler om garn og strik, at det her penalhus er hæklet efter en opskrift fra Tante Grøn. Jeg har hæklet den virkelig mange gange. Jeg glemmer altid, hvad den hedder, men det er noget i stil eller bubble clutch eller et eller andet. Jeg har hæklet den i DK-garn fra det er bare langt væk. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Men hun laver en masse sådan pang håndfarve. Altså syden lyne at sige. Nå. Det vi kom fra, det var, hvad jeg er blevet færdig med. Og jeg har jo som altid min lille bog, hvor jeg skriver op. Okay. Siden sidst, der er jeg blevet færdig med 6 ting. Og det er på ingen måde det hele, jeg har her. Men jeg er blevet færdig med gudrunstrømper til Estrid. Og gudrunstrømper, det er jo min egen opskrift. Det er den med den her hæl, som kører over princippet på en magic heel, hvor du ikke strikker en hælflap, sådan man strikker rib, når du strikker den rundt. Og så udgør det hæl. Jeg har bare lavet en skål inde i, sådan så at din hæl kommer næsten. Jeg kan lige sætte et billede ind der. Af hvordan den sidder på foden. Jeg retter på kameraet, det kommer jeg til mange gange, kan jeg godt mærke, for det drooper. De her strømper, de er strikket i garn fra Sassy Yarn, som jeg købte på Fiberfolk. Der stod ikke noget navn på farven, så jeg ved ikke, hvad den hedder. Jeg kan heller ikke vise jer resten af garnet, fordi resten af garnet har jeg sendt til Traktor Lady i fødselsdagsgave. Hun kunne nemlig godt lide det. Og det kan jeg også synes, det er vildt fedt. Og endnu vigtigere, Estrid, min datter, kan rigtig godt lide dem. Men de er altså blevet færdige. Og nu må hun få dem. Det er så åndssvagt, når podcaster siger det, men nonetheless, så er det bare meget rart at vise noget frem, som ikke er gået i en hel masse. Jeg kan godt lide at få det med en stor på. Hvad er det mere blevet færdig med? En høne til Niels. Jeg strikkede jo en emotional support chicken, som hedder Høn, til min lille familie, og jeg viste den i kirken, og så har jeg en kollega, Niels, som blev meget, meget glad for Høn. Så jeg har strikket en grøn høne til ham, og den bor hjemme med ham og hans kone, og hedder Esmeralda. Og Esmeralda har det rigtig fint, og nyder livet hjemme med Niels. Hvis jeg har et billede, så prøver jeg lige at sætte det ind. Så er jeg blevet færdig med noget andet. Fordi jeg var jo på Fiberfolk, og der var jeg simpelthen på et kick. Jeg købte, hvad der føltes som 800 kilo garn. Det var ikke så meget. Men det var næsten 2 kilo. Men jeg vil gerne i gang med at bruge det med det samme, så det ikke bare ligger. Undtagen en af dem, fordi det var købt uden et projekt i tankerne. Det var bare fordi det var så lækkert. Det var vildnæsgarn fra Vildspir. Nej, ikke fra Vildspir. Fra Landbrugskvinden. Det er fordi det var vildnæs. Altså. Landbrugskvinden. Super lækker garn. Jeg glæder mig så meget til at jeg skal bruge det til noget. Nå, men jeg købte samme sted, altså Sassy Yarns. Der købte jeg noget boucletgarn, fordi jeg i flere år har gået og sukket efter krøllekant votter fra Rillerud. Jeg købte det her boucletgarn. I kan godt se samme farve. Der står stadigvæk ikke noget navn på farven på det her. Color, nothing. Super lækkert. Nå, krøllekantvotter, det er strikket i bouclet og finuld. Og nu tager jeg dem lige på. Hej!
Jeg elsker dem. Det gør jeg virkelig. Tada! Er det ikke fint? Så i den originale opskrift, der strikker du den her bouclé, og så er der sådan en brun eller grå eller noget handske til, og boucléen er også sådan en natur, så det ligner de her gamle rolam-handsker. Og det er jeg ret vild med, og jeg har også lavet nogle før. Og jeg vil også gerne have sådan nogle, men jeg vil også have sådan nogle her, som jeg synes er vildt fede. Krølkant, hvor der fås både, hvor de bliver valget, filtet, og så fås de i de ikke bliver, og I kan se, de her er ikke filtet. De er super nemme at lave, og de er meget, meget hurtige. Det hvide garn, det er 2 tråde finuld fra Rauma. Jeg har brugt ikke engang 1 nøgle, tror jeg. Altså sammenlagt. Der er jo 2 nøgler her, men der er mere end 50 gram tilbage, er det jeg vil sige. Ja, alt i alt har det her projekt kostet 90 gram garn. Der er i hvert fald til et par mere. Men jeg overvejer, fordi der er også en opskrift på tøfler. Det kunne jeg godt finde på. Det kunne være ret fedt at have tøfler på den her måde. Så jeg har ikke brugt dem her nu, og jeg tror, de skal have lov til at ligge til næste år, og så skal det blive sådan en, jubi, det er vinter. Jeg skal bruge mine fede vanter. Kunne det ikke være fedt, hvis man så havde sådan en lyserød eller orange vinterfrak? Det kunne være fedt, Christina, men det er ikke lige mig. Men det kunne se fedt ud, altså. Så er jeg blevet færdig med strømper til mig, har jeg skrevet. Og det er jo intet andet end strømper. I det bedste strømpegarn, der findes. Det er garn fra The Danish Styler. Det er deres non-superwash strømpegarn. Hvad er det nu, det hedder? Garn, ulden. Corriedale og nylon. En super flot farve. Jeg købte det på Fiberfolk også. Og som I kan se, så er det bare en helt almindelig vanilla, og som en hælklap, hvor jeg har strikket den med ret riller. Den glæder jeg mig til at bruge. Jeg har jo før et par i det her garn, en anden farve, men dem kommer jeg jo til at vaske i vaskemaskinen. Det kunne de altså ikke tåle. Men nu har jeg et par mere. Og jeg har købt 2 fede på Fiberfolk, og jeg havde 40 gram eller sådan noget tilbage af det første, så jeg har til i hvert fald 2 par mere. Jeg købte også 2 minifede, så jeg har i virkeligheden nok til 3 par mere. Så er jeg blevet færdig med strømper til far. Min far, han bliver 60 til sommer. Jeg ved det godt. Jeg har en ung far. Jeg er selv 37. Min mor er 57, og jeg har unge forældre. Og det har aldrig været en big deal for mig. Men alligevel, når jeg siger det, så siger alle folk altid, hold da op, de unge. Og det er de jo, kan man sige. Men det er jo dejligt. De er strikket i dillergarn. Helt almindelig, men ikke Avetta dillergarn, men Javol. Og det er en sølvgrå farve. De er strikket glat. De er store, fordi min far på størrelse 45 i sko, hvis ikke 46. Så der er 72 masker rundt på pind 225. Det der hul, det kan jeg ikke forklare, fordi det er ikke engang der, hvor jeg har kommet til at strikke 2 masker sammen, tror jeg. Det er voldsomt irriterende. Og så kan I se, at jeg har ikke hæftet ender på dem endnu. Men de bliver altså fødselsdagsgave sammen med noget andet, til når han fylder 60. Min far kan godt lide at få hjemmestrikket strømper. Det har han nemlig ikke fået siden hans mor levede, og hende har jeg aldrig mødt. Hun gik bort, før jeg kom til, så I kan regne ud, at han var ret ung. Så han er glad for at få hjemmestrikket strømper. Det er ikke så tit, jeg får gjort det, fordi stor
Så er jeg også blevet færdig med et Sofie-skarf mere. Det er jo bare noget, jeg laver hele tiden. Jeg var på kursus for 2 uger siden. Og jeg har jo et job som kirketjener i en domkirke, så den er ret stor. Og der går jeg meget. Jeg bevæger mig rigtig meget på arbejde. På kursus, der sidder man rigtig meget ned, og vi spiste rigtig meget. Det var lækkert. Jeg skal på kursus igen i næste uge. Men jeg havde rigtig meget strik med, fordi det er svært at sidde stille, synes jeg. Når nu jeg er vant til at bevæge mig meget. Det er lang tid siden, jeg har siddet på skolebænken eller sådan. Ja, det ligger et eller andet sted, fordi det er røget i en kasse, der bare hedder, det kan nogen få, hvis de vil have det. Ja, det var også der, jeg fik strikket de der strømper færdige. Nå, det var det. Færdige projekter. Så har jeg noget foran mig. Noget jeg er i gang med. Men jeg mangler lige noget af det. Kommer her. Og vi kan jo også lige tale om, hvad det er, jeg har på. Fordi den her er jo ikke strikket, men det er det her. Det er et skyggetantesjal, som er et sjal, jeg har designet for nogle år tilbage. Og det er et trekantsjal med kvaster, kort kvast i midten, lange kvaster for enden. Det er i noget garn, jeg engang har farvet. Der er fejl. Skidt pyt. Det er delt op sådan, at der var 2 halvdele på hver 2 trekanter, og så er hver halvdel delt op i yderligere felter. Det er simpelthen sådan en matematisk leg. Det her. Sådan en sidetrack. Den anden dag, der viste jeg nogle unge kvinder rundt i domkirken, og så snakkede vi om, hvem er vi og hvad laver vi og sådan noget. Og så sagde jeg, at jeg slappede af med matematik. Fordi det gør jeg rent faktisk. Når jeg laver også strikkeopskrifter, så kan jeg rigtig godt lide at lave matematikken i den. Jeg kan nemlig godt lide matematik. Men det er altså et sjal, jeg engang har designet. Jeg tror ikke engang, at det ligger på Ravelry mere. Men skulle du få lyst til at strikke et, så sig til. Så kan vi altid fikse det. Jeg synes, det er nødvendigt at have noget om halsen. Det er koldt i dag. Ja. Det var alt det, jeg har strikket på. Og blevet færdig med. Og hvad jeg har på. Så har jeg projekter foran mig, der hedder igangværende. Vi kan tage det, hvor jeg nævnte det her med min far. Fordi jeg strikker på et tæppe. Og det ser sådan her ud lige nu. Det er strikket. Nu skal jeg lige finde en spids. Det er en gratis opskrift, så jeg røber ikke noget, jeg ikke må. Man starter hernede med 3 masker, og hver eneste pind, der tager du en maske ud. Og det gør du så, indtil du på et tidspunkt hernede i den ene side bliver ved med at tage ud, altså herop, men i den anden side tager en ind. Og opskriften ligger op til at strikke kvadratisk. Jeg strikker det rektangulært. Jeg er nået til, at jeg tager ind i begge ender. Jeg er nået op på at have omkring 200 masker. Og er nede på omkring 130 eller sådan noget nu. Tager ind. Enderne lader man blive på og binder knude på, så der kommer frynser. Så klipper jeg dem til bagefter. Jeg har strikket et af de her tæpper før til Manfred, min søn. Og nu strikker jeg altså et, som min far får i fødselsdagsgave sammen med strømmerne, og sikkert også noget andet, jeg kan finde på til ham. Det er strikket i
Drops Karisma garn på pin 4,5. Ikke? Nej, 5,5. Det hedder Excavation Blanket, hvis du skulle få lyst til at strikke sådan et også. Gratis opskrift. Man kunne jo strikke det i sådan monochrome, hedder det? Og det sådan er for eksempel blå, men 50 Shades of Blue-agtigt. Jeg har bare strikket det i rester fra en kjole og en trøje, jeg strikkede. Og så har jeg suppleret op, fordi der går meget garn til. Men det er jeg godt i gang med. Og lige nu der er det faktisk det eneste, jeg strikker på, for jeg vil rigtig gerne være færdig med det. Jeg bliver sådan ramt af, at jeg vil godt være færdig. Og tit så er det lige omkring midten i måneden, og så tænker jeg, så resten af måneden, der strikker jeg på det her, for nu skal det være færdigt. Sådan har jeg det med det der lige nu. Så jeg strikker på det, indtil det er færdigt. Jeg strikker ikke på andet imens. Dog har jeg, den ligger helt derovre, men i min håndtaske, der render jeg rundt med en lille project bag med et par strømper i, som jeg strikker på i min frokostpause. Og der strikker jeg også på dem, når jeg skal på kursus i næste uge. Men inden jeg besluttede mig for, nu strikker jeg det her færdigt, så havde jeg den her med masser af projekter i. Og nu tager vi bare fra en ende af. Dette er en ny strikkeprojektpose, som jeg har købt fra Majo Cykel. Med noget yndigt stof. Her i ligger, by the way, så var den her også med i. Ja. Og egentlig så tænker jeg, at jeg vil bruge den til toilettaske. Men jeg skal ikke lige nogen steder lige forløbig. Så indtil jeg får brug for toilettaske, så er det projekttaske. Her i ligger der en idé, jeg fik. Jeg fik en idé til et tørklæde wrap-agtigt. Jeg ved ikke helt endnu. Og lige nu ser det bare sådan her ud. Der er ikke så meget at vise. Det bliver der forhåbentlig på et tidspunkt. Men det er i noget rigtig lækkert garn, der hedder Læsø garn. Og hvis du googler det, så kan du finde Læsø garn og købe det. Det løber 275 meter per 100 gram, er jeg ret sikker på. Og jeg har 200 gram af det. Jeg har også 100 gram mørkegrå. Jeg har købt det brugt en eller anden gang af nogen, jeg ikke ved, hvem er. Måske på Facebook eller sådan noget. Det er super lækkert. Det minder meget om pelsulden fra Hjelholt. Jeg gætter på det noget gotlænderuld med lidt merino i. Det plejer de at putte i for at kunne spinde det. Og I kan se, der er sådan en lækker halo på. Det er jo det med det her gotlændergarn, at det har bare. Det er bare så lækkert. Det er altså pelsulden fra Hjelholt og den her læsegarn, det er simpelthen så lækkert. Det er helt vildt. Jeg har ikke læst op på det. Det er mit bud og mit gæt, så I må ikke holde mig 100% ansvarlig for det, jeg siger. Jeg tror, det er gotlænder. Ja. Det føles som gotlænder. Det har sådan en tyngde, uden at være tung, fordi strikket er meget let. Altså det er noget meget, meget let stof. Nå, det var jeg i gang med, inden jeg besluttede mig for kun at lave tæppe. Så har jeg noget, jeg viste jer sidst, som jeg slog op til efter Fiberfolk, fordi jeg købte her på Fiberfolk på By Inge plantefarvning. Den ser simpelthen så tomatrød ud her, men hvis du kender en klassisk krabrød, altså hvis du plantefarver kender klassisk krabrød, krabrødsrød, så er den det.
Jeg blev inspireret af Louise fra Gevl, som viste, hun havde strikket en Rota cardigan i nummer 3 fra Gevl, som er New Zealands glammeuld, der løber 450 meter per 100 gram. Det gør den her også. Jeg har også selv farvet på den kvalitet. Det er super lækkert. Og jeg er nået så langt. Jeg strikker den rundt i stedet for frem og tilbage. Og så klipper jeg op bagefter. Så jeg har lavet sådan nogle sticking stitches. Og så kan jeg godt se, at den er meget, meget løs. I virkeligheden så er den strikket i noget helt andet garn ifølge opskriften. Opskriften hedder Rota Cardigan og er fra Anna Sjøvart, billedet der. Og jeg er normalt sådan en, der tænker, så gør jeg bare lige det. Jeg har noget andet garn i den løbelængde. For eksempel det der, jeg lige viste i det grå der, det har den løbelængde, altså sådan en sportweight, som man egentlig skal bruge i den her. Men Louise sagde, at hun havde strikket en cardigan af 2 fed af det her. Det her er mit første fed. Altså cirka halvvejs til halvdelen tilbage. Så jeg tænkte, hvis Louise kan, så kan jeg sikkert også. Jeg har ikke målt ret meget på strikkefesten, andet end jeg kan se, at jeg har flere masker per 10 cm, så jeg kunne nok godt have været gået en størrelse ned, men det må tiden vise. Jeg kan ikke prøve den på endnu. Jeg skal stadigvæk strikke, jeg tror 30 omgange på den, før jeg skal dele til krop og ærmer. Der er mange, mange masker på. Den er strikket på pind 3. Jo, ribben på 2,5. Så den får et noget tættere maskebillede i originalgarnet. I må altså leve med, at det her billede er skævt. Nu gider jeg ikke ret mere på det, for det er også irriterende at se på, at min hånd skal herop hele tiden. Men den tager lang tid, den her. Det kunne også godt være, at det var den, der kom med på kursus. Det må vi se. Jeg kan i hvert fald ikke rigtig slippe tæppet med. Heldigvis er der andre strikkere på kurset. Hej Merete. Så vi sidder et par stykker nede i hjørnet og strikker. Nå. Hernede, der har jeg slået op til endnu et par strømper. Så man kan altid slå op til strømper. Og det er starten på et par gudrunde strømper. Indtil videre er det bare benet. Og det er i Sauberball fra det var Admiral også fra Schoppenwolle, ikke? Jo, Schoppenwolle. Det er et tysk firma. Jeg har aldrig strikket med Sauberball før. Jeg kan rigtig godt lide det. Det må jeg sige. Lækker garn. Det virker slidstærkt. Jeg strikker på pind 2,5, men jeg kunne nok godt være... Jeg skal lige tjekke, om jeg lyver, eller om det er rigtigt nok, det er 2,5. Det er 2,5. Jeg kunne nok godt have været gået ned på 2,25. Undskyld. Det er ikke gennemsigtigt overhovedet, men jeg synes godt, jeg kunne have gået længere ned. Det bliver bare til et par gudrundestrømper. Jeg strikkede jo dem her i ikke gudrunde opskrift. Og også dem til min far. Men jeg faktisk bedst. Jeg synes gudrunde sidder bedst på mig. Så det er dem. Ej, nu bliver det for skævt. Det er altså dem, jeg helst vil strikke. Det er voldsomt irriterende, det her var. Nå. Jeg har 2 projekter mere hernede. I en pose, jeg engang har syet, der er der nogle andre strømper. Fordi, det har jeg snakket om før, der er en opskrift, jeg arbejder på, som skal ind til nogle mennesker. Så derfor viser jeg den ikke her, men de er altså også. Så det var noget, jeg var i gang med, at jeg ikke ville vise. Men så er jeg i gang med andet. Den der cardigan, Rota cardigan, den er jo, som I kunne se på billedet, sådan en, der sidder tæt og skærer sådan lige omkring her i taljen. Og
efter at jeg har tabt mig, så har jeg fået min talje tilbage. Næsten. Altså, jeg buler stadigvæk meget ud, men der er rent faktisk noget talje her. Så, sådan en trøje som den her, som sidder tæt, det kan jeg faktisk godt lide at på, selvom man kan se, at jeg buler ud og har buler og alt det der. Men jeg er også sådan lidt kommet til det stadie i livet, hvor jeg tænker, jeg er fuldstændig ligeglad, sådan ser min krop ud. Men jeg synes, det er pænest til mig, at tøjet sidder tæt under sådan side. Altså, at det er sådan, hvad hedder de der skims, de der, man gemmer sin krop ind i, og så, det er ikke det, jeg mener. Jeg synes bare, det er pænest, at man kan se, at der rent faktisk er noget form på den her tønde på maven. Så, lang historie kort, eller omvendt. Jeg vil gerne have en t-shirt, jeg vil gerne strikke en t-shirt, som sidder til. Den skal sidde tæt, der skal være negativ vis. Så det er jeg gået i gang med. Der er ikke helt vildt meget at vise, og det er fordi, at jeg har strikket og samlet op, eller strikket og trævlet op, og strikket og trævlet op virkelig mange gange. Det er bare en almindelig t-shirt med raglan, men jeg prøver at få den her raglan til at sidde, som den skal, i forhold til udtagning og sådan noget. Og der er meget matematik i raglan. Tro det eller ej, det er ikke. Jeg ved godt, de fleste raglan, det er sådan noget med hver anden pind, så tager du ud. Så der er 8 udtagninger per hver anden pind, men det er der ikke her. Der er både færre og flere. Og det prøver jeg både matematik, men også praktisk at få til at gå op. Det her garn, det er noget, jeg engang har farvet, og det har jeg 4 fødder af, så tænker jeg, der er rigeligt at tage af. Nu prøver vi. Og indtil videre, så jeg har haft det her på wire og over mig. Og indtil videre, så sidder det her, som det skal, lige her til. Så. Det arbejder jeg på. Der er en raglan. Det er vist det, der er at sige om det. Jeg vil gerne have en t-shirt, strikket t-shirt, der sidder til med ærmer. Hvad hedder de, når de går hertil? Altså ikke herop med sådan købe t-shirts-agtigt, men lige over albuen. Det ved jeg ikke, hvad det hedder. Halværmer. Er det et halværm? Der er noget, der hedder halværme. Hvis der er noget, der hedder trekvartærme, så er der vel også noget, der hedder halværme. Eller hvad? Ingen ved det. Alle spørger. Det er det, jeg strikker på, når jeg altså er færdig med tæppet, og når jeg skal på kursus i næste uge. Jeg kunne tage de der strømper, middagspausestrømper med, og hvis jeg så når at blive færdig med dem, det gør jeg, så kunne jeg strikke videre på Rota cardigan dernede. Og hvis jeg nu er dygtig, for jeg har nemlig strikkeklub på lørdag her i mit hjem med min strikkeklub, så bliver jeg færdig med tæppet i weekenden. Og så kunne jeg kaste mig over de andre projekter igen. Det var smart. Nå. Så var det, at jeg havde købt noget. Jeg havde købt den der taske. Altså den her. Men jeg har også købt noget andet, fordi i Odense, i en bydel i Odense, nu får jeg lige lidt lokal historie, der hedder Tarup, der lå der engang en garnbutik, der hed Lundsgarn. Og så for nogle år siden, så flyttede den til en by, der hedder Aarup. Og måske har du passeret den i tog fra Jylland, hvor de kalder den Aarup. Det er forkert, den hedder Aarup. Aarup. Oppe i Aarup, der flyttede Lundsgarn til. Men så lukkede den. Og så var det, at på deres Facebook-side, så solgte de ud af
Eller sælger nogle gange ud af resterne. Og der købte jeg har prøvet at være hurtig et par gange, men det var jeg ikke. Men denne gang lykkedes det. Jeg er jo ikke glad for silkemohair, men jeg kan godt se fidusen i følgetrådet. Så, nu har jeg købt det her, og vil prøve det. Cashmere Lux. Der er 100 millioner meter, eller bare 1000 meter i sådan et 50 gram. Så det er meget tyndt. Meget tyndt. Jeg kan se det her. Altså, det er tyndt. Men nu prøver jeg. De var jo så billige. Jeg kan ikke huske, hvad jeg gav for dem. Noget. Ja. Så det har jeg købt, og det har jeg købt, fordi jeg har ikke ret meget følgetråd. Og det er bare meget rart at have muligheden for at sætte noget til. Ja. Så i dag så var jeg lige forbi en stof- og sybutik, der hedder Kræstoffer, der ligger her i Odense også. Og der købte jeg lige 3 nøgler til tæppet, som jeg var løbet tør for, altså nogle farver. Jeg var løbet tør for orange og rød og lyserød. Så var jeg lige ude og købe en af dem. Og så kiggede jeg lige, hvad de ellers havde. Og jeg købte det her. Rak fra Hjertegang, som er 70% superwash uld og 30% nylon til strømper. Det er tykt. Det løber 77 meter per 50 gram. Men jeg tænkte, det skal vi da prøve. Om ikke andet, så til strømper til ungerne. Ja. Så, det var det. Nu er min kog tom for ting, jeg skulle vise, jeg har købt. Ude i Kræstoffer, der fandt jeg også noget garn, jeg ikke har set før. Jeg ved godt, der findes Line og Bell fra Drops, som er det der sommergarn, som folk bruger med viskose, hør og bomuld. Jeg har også brugt det før. Jeg synes, det er forfærdeligt garn. Og det betyder, at jeg synes ikke, det er ret nemt at strikke i. Jeg synes, at det jeg strikker vokser helt vildt. Det vokser sådan 2-3 størrelser eller et eller andet, når det bliver vasket. Og så kan jeg ikke lide at strikke med det. Så det holder jeg mig altså fra. Men jeg ved, der er mange, der er glade for det. Og så vil jeg bare sige, at jeg sætter lige et billede ind der. Det her garn så jeg i dag, som jeg aldrig har set før. Som er fra Hjertegang, ikke? Eller hvor var det fra? Rico? Ej, jeg har glemt det. Men du vil bare sige, det kunne man også prøve, hvis man havde lyst til multifarvet Line Bell garn. Det har, så vidt jeg kunne se, samme med, det er bomuld, viskose og hør også, og nogenlunde samme procentsammensætning. Ja. Så var der nogle andre ting derude, der fristede. Ja, jeg ved ikke, hvorfor det fristede, for det er ikke noget garn, jeg overhovedet før har strikket i, eller som sådan tiltaler mig, som plejer at tiltale mig, men det gjorde det altså. Så der er lige nogle billeder ind. Jeg købte ikke, fordi jeg ved altid ikke, hvad jeg nogensinde skulle bruge det til. Jeg blev bare sådan draget. Ligesom når man ser pæn keramik, og man tænker, ej, en flot kop, og så tænker man på de der 8 kopper, man har derhjemme, og så lægger man koppen tilbage, for man tænker, jeg skal ikke bruge flere. Det er også tilfældet i dag. Sikke noget pænt garn. Det skal jeg ikke have. Ja. Nå. Så var det, at vi skulle tale om historie. Og jeg har fortalt det før. Jeg er i gang med en mastodont-biografi. Det er den ikke. Den er relativt tyk. Biografi om Frederik den 5. Og jeg kommer ikke til at tale om ham, fordi jeg er stadigvæk ikke færdig med den. Jeg ved så lidt om Frederik den 5., at der er så meget nyt i. Det er ikke sådan, at jeg læser om ambassadøren fra England og Frankrigs ambassadør og deres breve, at jeg så tænker, nå ja, det gør jeg ikke. Jeg tænker,
hvad var det nu, han hed, og hvorfor var det nu, han var ambassadør, og hvorfor var det nu, de ikke kunne lide hinanden. Så jeg læser meget sådan langsomt i forhold til, hvad jeg plejer. Og begrænset, fordi når ungerne er hjemme, kan jeg godt læse 50-100 sider i en roman. Det kan jeg altså ikke, der kan jeg læse ikke noget, når børn er hjemme. Jeg kan ikke koncentrere mig om at huske alt det der faglitteratur med 3 børn omkring mig. Så det er meget, meget begrænset. For det er meget, meget begrænset den tid, jeg er alene hjemme uden børn. Det er stort set kun 4 timer en gang imellem om tirsdagen, hvis jeg ikke har andet, jeg skal. Og andet kan være læge, som jeg, eller gøre rent, vaske tøj, eller noget andet. Ja. Nå, men det historie, jeg vil fortælle om, det er en ny podcast, jeg er faldet over. Den er ikke ny, men den er ny for mig. Jeg hører podcast en gang imellem, ikke så tit, som jeg gerne vil. Og igen får mine børn skylden. Jeg vil godt kunne følge med ordentligt. Så det er mest, hvis jeg skal køre langt. For eksempel, når jeg skal på kursus i Svendborg, som sidste uge og næste uge, så kan jeg lige høre 40 minutter hver vej. Ej, det er dejligt. Nå, men den her podcast hedder Den Røde Fjer. Kender du den? Kender du historikeren Kalle Kühlmann fra København? Han laver nogle byvandringer i København. Og sådan noget stand-up-agtigt show om historie. Og han har så lavet den her podcast, og den er gammel, men der bliver stadigvæk lavet nye afsnit. Og jeg startede fra starten, og der er 170 afsnit eller et eller andet. Ej, er der så mange? Jo, det tror jeg faktisk, der er. Jeg springer noget af det over, fordi der er noget, jeg ikke er interesseret i at høre om. For eksempel var der en serie med Mærsk og de der andre fra det andet rederi. Jeg synes ikke, det er interessant. Jeg er ligeglad. Også sådan noget som Tigten, og jeg ved godt, han er froden, så man burde, bla bla bla. Jeg synes ikke, det er interessant. Jeg synes overhovedet ikke, rige hvidmænd er interessante. Så, det er sprunget over. I stedet for, så har jeg lyttet meget intenst til Augustoprøret i modstandsbevægelsen. Det var en hel serie, og lige nu er en serie om Grevens Fejde. Det var lige begravet. Grevens Fejde foregår i 1534. I hvert fald starten af 1500-tallet, lige før reformationen. 1532 måske, er i tvivl. Men der er mange afsnit i den her serie om Grevens Fejde, fordi der er meget politik op til, og det handler jo om kong Hans og Christian den anden blandt andet. Og så fordi, at jeg jo er lidt skadet af at arbejde, hvor jeg gør, så de ligger begravet i min kirke. Min kirke. Det er for øvrigt Odense Domkirke, vi snakker om. De ligger begravet, og dem går jeg og støvsuger sådan en gang om ugen, de der gravsten. Og nogle gange, når der er rundvisninger, så en gang imellem fortæller jeg lige lidt om dem. Så det er ret interessant at lige høre det her også. Det er for eksempel det stockholmske blodbad, hvis det ringer en klokke hos jer. Det er jo Christian den anden, som i Sverige er kendt som Christian Tyrann. Hans gravsten i kirken står der Christian, fordi det hed han. Christian. Han var gift med Elisabeth, og Elisabeth var Habsburger. Det er det fornemste hus, man kan komme fra i 1500-tallet, det kan jeg godt fortælle jer. Ja, men det er ret interessant. Den her podcast vil jeg godt anbefale, fordi han er meget sådan levende i sin fortælling. Han er også sådan lidt brovden og sådan lidt københavner-agtig, uden at være smart. Det er jeg ikke. Jeg er ikke så god til smart københavner. Men han er sådan bare nede på jorden og er almindelig og hører på og taler i et sprog, man kan forstå. Og er meget åben omkring, at han er lidt kritisk over for den almene historiefortælling. Og
det afsnit, jeg hørte i dag, kom han også med en undskyldning, fordi han havde sagt noget forkert omkring Christian den andens navn, som jo, ligesom som jeg sagde før, Christian, han havde kaldt ham Kristenstjerne eller et eller andet. Og siger, at men det er jo det, der sker, man kan tage fejl, men jeg kan godt lide, at vi som historikere, ja, han er historiker, tør at tale og lave fejl, i stedet for at gemme os og ikke tør udtale os om noget, før alt ligesom er 100% backet op, og selvfølgelig er der evidens, og han ved absolut, hvad han taler om ham her. Men det er bare meget forfriskende, den måde, han ser tingene på. Han er også sådan en, i et af hans tidligere afsnit, der var jeg lige ved at melde mig ud, ikke? Lige ved at melde mig i, fordi han sagde noget om Christian den 4. var røvkedelig eller dum, eller et eller andet, hvor det gjorde helt ondt, men han har ret i, at man har hørt rigtig meget om Christian den 4. Det er jo nok den konge, folk kender. Og ham Kalle her gør meget ud af at tale om historie, man ikke kender. Også de sider af historien, som måske ikke er så rare at tale om eller kigge på. Interessant. Den synes jeg, I skal høre. Giv det et lyt. Som sagt, så er der små serier i den, og jeg kan godt anbefale serien om Augustoprøret, hvis man nu er interesseret i 2. verdenskrig. Også hvis man er interesseret i sociologien omkring gruppe og mennesker i grupper, og hvordan det på godt og ondt influerer politikken. Ja, fordi det er det, historie kan, synes jeg jo, det er at give os et indblik i, hvordan vores samfund og vores dynamik i samfundet bliver ændret og påvirket af historiske begivenheder. Det er jo interessant nu, hvor børsen lige er brændt. Fred være med børsen. Det var en trist dag. Jeg synes, det er interessant, og det her er ikke ment som plus og minus for nogle sider. Jeg prøver at belyse noget, men husk, jeg er bare pædagoguddannet. Det er interessant, at der er, inklusive mig selv, en gruppe, der siger, Gud, hvor er det forfærdeligt. Altså, det er jo et nationalt monument, der er væk, og det gjorde ondt, da dragespiret faldt ned, og det her. Og så er der en anden gruppe, som siger, ja, det er da ærgerligt med en brand, men hvad med krigen i Gaza, og hvad med alle de andre forfærdelige ting, der foregår? Og det har de jo fuldstændig ret i. Sætter man det op mod hinanden, så vil jeg da også hellere undvære alle jordklodens børsenbygninger, end jeg vil acceptere at leve i en verden, hvor der foregår noget, der er så voldsomt og umenneskeligt og grimt, som der gør dernede. Jeg er nok bare, at den skole, eller gruppe, eller tænk nu, hvis nogen af jer hader mig nu, der siger, at de to ting hænger bare ikke sammen. Altså, man kan godt synes, det er forfærdeligt, at børsen brænder, uden at sammenligne det med, altså, forstår jeg, hvad jeg mener? Jeg vil også, ja, det har jeg sagt, hellere lade alle børsenbygninger forsvinde, end børn bliver dræbt i Gaza i den udryddelse, der foregår dernede. Det er vi fuldstændig enige i. Men det er jo interessant at se på dynamikkerne i samfundet, og hvordan det også bliver til argumenter i en debat lige pludselig. Fordi så kommer der en debat om, skal det opføres igen, og skal vi bruge penge til det, og kunne vi ikke i stedet for at hjælpe på en eller anden måde ude i verden, eller og på den måde så bliver sådan nogle historiske begivenheder til argumenter i vores samfund og vores sociologi og samspil. Det synes jeg jo er det, der er interessant ved historie. Det er jo, hvordan de her begivenheder, nedslag i årstal og begivenheder, skaber noget dynamik. Og i dag så er historie, altså vores tids historie, er jo ikke historie nu, men det er jo politik. Og det er jo samfundsstrømninger og retninger. Ja, så efter corona havde vi en statsminister, der havde handlet
efter nogle overbevisninger. Jeg prøver lige at holde mig så objektiv som muligt. Havde det ikke været hende, der var statsminister, så var det en anden, der var statsminister, og havde handlet efter nogle overbevisninger, hun havde. Det er ikke sikkert, det er de samme handlinger, det er ikke sikkert, det er de samme overbevisninger. Jeg gør ikke noget rigtigt og forkert her. Men det, som Mette gjorde, har skabt en fortælling om hende, og en fortælling om historien, og hver eneste dansker er på en eller anden måde kvæg debatten forceret til at tage stilling til, hvad synes vi egentlig om de beslutninger, hun tog. Ja. Og det er jo interessant. I hvert fald, hvis man er mig. Jeg synes ikke, det er så interessant. Jeg siger bare godt, det ikke er mig, der skal tage de der beslutninger. Hverken i coronatid eller før og efter. Jeg tror ikke, man er i tvivl om, at jeg stemmer nok ikke sådan voldsomt mørkeblåt, eller blot i det hele taget. Men jeg kan godt afsløre, at jeg ikke stemmer på Mette. Hun er blå. Synes jeg. Men der bliver bare skabt en fortælling, som vi jo køber ind på eller ikke køber ind på, og så skaber der nogle strømninger og så videre, og for eftertiden så kan man tænke tilbage på den der historie om corona for 200 år siden, og hvad skete der egentlig? Der var hende, der bestemte, og der var nogen, der blev sure, og så blev hun kaldt mink med det, og så blev hun kaldt alt muligt andet grimt. Og hvorfor skete det, og hvorfor var nogen beskyttet hende, og hvad gjorde de ude i resten af Europa, hvad sagde de i resten af verden, og på den måde så sætter man tingene i kontekster, og det er historie. Det var en lang forklaring, og jeg fik rodet mig ud i og lagt mig ud med nogen, måske om børsen, og jeg fik lagt mig ud med nogen, der stemmer blot, og nogen, der hader med det, og jeg har sikkert lagt mig ud med alle mulige. Det er ikke meningen. Nå, nok om det. Det var garn, det var strik, det var historie. Så sagde jeg lige hurtigt det der med, at jeg var ved lægen. Jeg har været syg sådan cirka et halvt år. Give or take. Der er kommet en forklaring på det, og det hedder stress. Begyndende stress-tilstand. Der er meget at sige om stress. Der er sagt rigtig meget om stress. Det er ikke et ord, jeg synes er sådan et, man skal kaste om sig. Jeg ved godt, der er masser af mennesker ude i verden, og i podcastland, bare i Danmark, der kan fortælle om nogle forfærdelige stressforløb. Det er slet ikke der, jeg er. Og nogle gange så er det meget nemt at sige, det kræver lige en sygemelding i 3 måneder fra sit arbejde, og så er man ikke så stresset, men det er ikke rigtigt der, jeg er. Der er travlt på arbejde, og der sker rigtig meget på arbejde, og jeg har også lige bedt om at få lidt mindre arbejdspres, men det er egentlig ikke udelukkende det. Jeg har et barn, der ikke trives så godt, og det kræver rigtig meget. Det kræver rigtig, rigtig meget af en familie, og det kræver rigtig meget af en mor. Og det er meget svært at holde pause fra det. Det er meget svært at holde pause fra dårlig trivsel. Fordi på arbejde, der kan du jo sige, hvis der er et dårligt arbejdsmiljø, eller du har for meget at lave, så kan du ligesom hive en sygemelding i land, og så gå hjem og ligge der. Det kan man ikke ellers i den her situation. Så det er noget med sådan at være i det. Ja. Så det er forklaringen på, at jeg er så meget syg. Og det er der ikke så meget at gøre ved. Der er instanser i gang, der er sådan noget. Ja, det skal jeg ikke tale for meget om. Mine børn har ret til privatliv. Men det kræver meget. Ja, det betyder også, at jeg har lidt svært ved sådan at samle mig. Altså nok også derfor, jeg så får behov for at blive færdig med noget. Fordi der er for mange bekymringer, og der er for mange tanker. Ja.
Så jeg har ikke sådan en masse mental overskud til mit vægttab er også gået stå fuldstændig. Det er fint nok, og jeg har taget 2 kilo på, og det er fint nok. Prøv at høre, det er en krop. Det skal nok gå. Hvis den bliver lidt større og lidt mindre, det finder vi ud af. Det er ikke det, der har fokus lige nu. Og det har æstetik heller ikke i forhold til podcast og Instagram og sådan noget. Jeg kan ikke der er simpelthen ting, jeg ikke kan magte at bruge min energi på. Du kender det sikkert, at man vælger. Jeg ser mange have rigtig pæne Instagram-profiler. Jeg ser rigtig mange have pæne, lyse, flotte hjem. Og intromusik og alt muligt, som jeg bliver misundelig over. Det vil jeg godt tilstå, at jeg lider meget af misundelse. Det handler ikke så tit om misundelse over, hvad andre har. Det handler om misundelse over at have energiniveauet til at gå op i æstetik, for eksempel. Ja. Så det er den samme gamle klagesang. Der er sgu ikke så meget at sige der. Men det er status. Og det er meget rart at vide, at jeg ikke fejler et eller andet sådan helt obskurt, eller at jeg har nogle tal, der viser, at jeg mangler alt jern i kroppen, eller noget. Det gør jeg ikke. Jeg er helt almindelig. Almindelig. Der er ikke noget der. Jeg er bare for meget i mit hoved. Ja. Sikke en tangent at slutte på. Nu skal jeg strikke i en times tid. Så skal jeg hente Estrid, og så skal vi læse og hygge os. Og i morgen er det onsdag. Og der har jeg den sene vagt på arbejde, for der er der koncert. Der har jeg vagten til koncert, så heller kan man være på sit arbejde. At man er den, der skal holde kirken åben, når nogen spiller koncert. Bøv, nogen må jo ofre sig. Det bliver dejligt. Vi ses på et tidspunkt. Jeg siger ikke hvornår, fordi hvem ved hvor mange halsbetændelser jeg kan nå at få inden næste gang. Men vi ses.